Nu er dagen kommet, og lige straks så vil jeg gå op og lukke op ud til det store anlæg, og så ser vi, om de tør at komme ud. Nu er det ved at være et par uger siden, at vi lukkede vores hanleopard Max over til Jilin og deres tre fælles unger. Og det gik, som vi havde forventet, gik det mega godt. Max, han er en stjerne, eller sådan noget der angår. Så han listede lidt rundt ind i deres staldrum og snuste lidt og lod ligesom de andre komme til ham. Stille og roligt frem for at være frembrusende og skulle vise, hvem der bestemmer osv. Sådan er han heldigvis ikke. Så der gik ikke så lang tid, så vi Max og Jilin, de gik og gnubbede sig op af hinanden, og de var tydeligvis rigtig glade for at mødes igen. Så det var dejligt at se. Og lidt tid efter kunne vi så også se på overvågningen, at Max og hans unger, de moslede og slåssede lidt sådan for sjov og chit-chattede, og det var bare mega godt at se. Så de nyder at være sammen. Det har været i det lille anlæg, vi har set alt det her, og vi har haft det store anlæg stående tom, mens de har været lukket sammen. Og grunden til, at vi har foretrukket at have dem i det lille anlæg, det har været fordi, der var ligesom et par meter, der ikke lige var opfyldt, som vi lige skulle have styr på, nemlig det her med at få en rigtig god kontakt til dyrene. Det er simpelthen så væsentligt, at vi kan, om ikke kalde dem til os, så i hvert fald sørge for, at de ikke er bange for os. Så for eksempel i en fodringssituation, så vi kan komme til at lukke dem fra inde på stald, og så kan vi gå ud i anlægget. Vi ville risikere, hvis ikke vi havde god kontakt med dyrene, at de bare ville barrikadere sig under en busk her i det store anlæg, og vi ikke kunne se dem i lang tid. Så derfor har vi arbejdet mere eller mindre intensivt på at få god kontakt med især Jilin og de tre unger. Og specielt min kollega i rovdyrafdelingen, en af mine kollegaer, Line, har brugt god tid heroppe og har haft rigtig fin kontakt med dem alle sammen. Så nu tænker vi, nu skal det altså være. Nu kan vi næsten ikke vente mere med at få lov til at se dem bolde sig her i det store anlæg.